Hej, vi har været ude og købe tre Tegner Tiger-rør ud for T. Hansen. Og de ser rigtig gode ud, og vi havde dem sidste år. Så tænkte vi, at vi ville også have dem i år. Og så har vi købt 2 pakker Tyrkiet. Ja, de er gode nok. Jeg havde dem sidste år. Ja, sådan nogenlunde. Jeg skal lige se, hvor mange gram gudt der er i. 49 gram i nemvægt er der i. Og så har vi købt, så er det bare dem her, som vi har sådan lavet om til stryger, små kanonslæg. Og jeg har købt 2 dværge sortimenter for Harald Nyborg. Og vi havde 3, vi købte 4 pakke af os. De er rigtig, rigtig gode. De er i hvert fald gode til penge. Det er pengene værd. Og så har vi købt 20 rabat bomberør. Og vi har ikke testet dem endnu, men vi har haft dem hvert år, og de er rigtig gode. Derfor tænkte vi ville også have dem i år. Og så har vi her fra sidste år 2 Hjem og Fix, var der vist Thundershot, sådan nogle her. Og vi har fyret nogle af dem med før, og så har vi sådan de her hæksyler fra sidste år. Med 1 gram krudt i. Ja, for Hjem og Fix også. Og så har vi købt 3 pakker Kraken Balls med 24 stykker i, og de er rigtig gode. Det er nok de bedste for T. Hansen, det vil jeg anbefale. Og så har vi købt de her hæksyler for T. Hansen, og de er helt nye i år faktisk. Og de kan sagtens laves om til stryger, hvis der man vil det. Ja. Og så har jeg de her Granblue Flowers fra sidste år, sådan en gammel nogle. De er også fra sidste år, sådan her. Og der er lige krudt, skal jeg lige se. Her. 2,4 gram er der i sådan en her. Så har vi købt det Judas, som er bare for sjov, altså. Det er ikke rigtig noget værd. Bare købt det med. Her har vi den anden pakke ved siden, og så har vi købt nogle Athen. En pakke Athen-raketter. Og så, ja, det var nok det. Og så har vi også den her pakke. Den er også fra sidste år. Det er egentlig ikke noget at fyre af. Det overgivet væk. Så. Og så har vi også, vi har tænkt os også at skaffe nogle kanonslæger og sådan noget. Og så skal vi også have noget mere. Det var bare lige starten det her. Så ja, det var det.